Jamen, alt i mit liv har været forandret, siden jeg har fået diagnosen. Jamen altså, pludselig så handler hele familiens liv jo kun om én ting. Min mands sygdom. Som sagsbehandler, så skal jeg jo følge reglerne. Det er svært indimellem. Jeg føler mig utilstrækkelig, når jeg ikke kan hjælpe dem. Det er jo ikke bare smerterne, det er jo også uvisheden og angsten. Så de problemer, vi andre har, dem er der jo ikke plads til. Altså, de er jo vand ved siden af hans. Jo, som politiker vil jeg jo gerne hjælpe, men der er mange, der skal dele pengene. Det er jo min forbandede opgave at prioritere, og nogen vil altid føle sig snydt.